med en af de mest lysende, eller en af de mest funklende stjerner på den danske thai-boksing himmel, Niklas Sager Larsen, også kaldet The Destroyer. Niklas, som altid ser jo virkelig meget frem til at se dig i aften. Kan du ikke fortælle lidt omkring, hvad vi kan forvente af dig? Jamen, jeg giver den gas. Det er, hvad jeg kan forvente. Ja. Jeg fyrer den af. Jeg prøver at lave nogle gode teknikker, og så ser vi, hvad udfaldet bliver. Ja. Kender du noget til din modstander, Alexander Skriver fra Litauen? Jeg kender ikke noget til ham, men han må være dygtig. Han må være dygtig? Ja. Ja. Så hvordan har din forberedelse været til den her kamp? Har du gjort noget særligt? Eller? Jeg giver den bare gas, som jeg plejer. Træner hårdt. Fokuseret. Det er det, jeg koncentrerer mig om. Så. Hvis du kan forudsige noget om aftenens kamp, tør du så gøre det for os? Det bliver en fucking spændende kamp. Det gør det. Jeg giver mit i hvert fald, og jeg er sikker på, at han også vil give sit, så vi gør vores bedste. Ja, vi ser frem til at se dig. Shit. Og held og lykke her. I ser det. Standing here with Alexander Skriver. Yeah. You're fighting Niklas Larsen tonight. What can you tell the audience about yourself as a fighter? Well, I very much training last month, and I try to do all what I can. What are your strong sides in the ring? I think I'm strong now. You come strong? Yeah. I can do this. Do you know anything about your opponent? I watching in YouTube his movie, his fighting. Den sidste kamp er en kamp, som jeg har set utrolig meget frem til. Ikke så meget på grund af den herre, der er i ringen nu, der er på vej i ringen nu. Alexander Skriver fra Litauen. Men mere til den herre, som vi skal se på vej i ringen lige om lidt. Nicolas. Han møder i Niklas Sager Larsen. Hans største drøm er at kunne leve af den her, og han er på vej til det. Aggressiv stil. Og igen med de her litauere. Mange af dem kommer som ubeskrevne blade og ukendte for den almene dansker i hvert fald. Og så også som er lidt inde i thai-boksmiljøet. Kender ikke så meget til dem. Men de kommer med utrolig hård stil. Niklas Larsen, kan jeg sige, mine damer og herrer. Han er en nydelse. Jeg håber, at han får mulighed for at vise det her. Ingen tvivl om, at Alexander Skriver kommer med en boksebaggrund. Stor traditionel boksestilling. Han bliver alligevel ramt af en lige højre der direkte. Først sat op med en dyb venstre, Niklas Larsen. En af de ting, der kendetegner Niklas, det er hans glæde ved at gå i ringen. Han smiler. Han nyder det. Det er det, han elsker det her. Som jeg sagde tidligere, så er hans største drøm at kunne føre det her med sig. Og bliver du ramt af en dyb lige højre der? Jeg siger bare til Alexander Skriver, at han kan komme med den igen. Niklas får scoret godt med nogle tunge knæ her til kroppen i klinchen. Og får til sidst med sin modstander ned. Det ser ud som på Alexander Skriver, at nogle af de knæ, han må tage i klinchen, de gjorde sin virke. De virkede.
Ja, det er rigtigt, Niklas. Han virker lidt mere i... lidt mere tilbageholdende, end hvad han plejer at gøre. Han skal passe på, fordi modstanderen viser, at han kan slå. Han rammer Niklas med nogle af sine lange livsstød. Første omgang er i bogen. Ingen tvivl om, at i mine øjne, at det er en omgang, der går til Niklas. Vist altid teknikker rammer hårdest for de to kæmper. Работай, Саша, сам! Не бойся! Уже, уже, уже! Еще, бей! Раз, два, раз! Бей первый! О! Пошел, пошел! Зарубай его, зарубай! Еще, Саня, не тянись! А Niklas holder sig væk, og igen gør han rammer med lovkikket. Бей сам! Bevægelse fra Niklas. God bevægelse, god bevægelse. Forhold sig på distancen. Litauen går meget efter den dybe højre til ribbenet på Niklas. Niklas får ramt godt med nogle lovkik. Саша, бей! Бей с левой, с правой! Ручка с разворотом, дай! Ручка с разворотом! Flot teknik i klinsen af Niklas Larsen. Få givet et knæ og få rækket op. Få kræret ham lidt rundt. Det er også som om, at Niklas' lowkick er begyndt at have en effekt. Han er lidt mere nede på flade fødder, Litauen nu. Og Niklas får prøvet nogle ting af her. Еще не стой на месте! Двигайся, не стой на месте! По кругу двигайся! Под левую ручку заходи! Вот еще, давай! Вот еще, Саша! Еще концовочку! Корпус! Не сгибайся! Не сгибайся! Позагнись! Med knæ, for også mere sin boksning ind i denne omgang, end hvad var tilfældet i første omgang. Det ser ud som om, at noget af farten er taget af Andrej Skrivers slag. Jeg ved, om det ikke er lowkickene, der begynder at sætte ind nu. Tredje omgang. Og igen god bevægelse fra Niklas Larsen. Niklas Larsen fortsætter sin vej mod toppen af ikke bare dansk, men også internationalt mod Thai. Til vinderen af aften 10. kamp, og det blev
altså på knockout til at slutte stævnet af med Niklas Larsen.